poserer for kameraet. Nå, nu vender hun sig rundt. Au! Nej! Ibi! Hvad laver du? Det er dit hoved igen. Hvad så? Hvad så? Du er godt klar over, at du kan bide i din egen hale, så. Au! Du kan også bide i mig, åbenbart. Du har skarpe kløer. Nej, du skal ikke længere op. Hvad? Hvor er hun henne? Au! Hvor er hun der? Hun kravler. Så kom jeg og tænker. Nå der! Nu bider hun i mine fingre her. Fanden. En bølle. Du kom ud af min arm. Happy Halloween! Præcis, så kommer du sådan. Au! Kom hun der. Jeg prøver at ryste dig ud, ikke også? Så, helt, så falder hun. Sådan. Nej. Så går du helt amok, hva'? Så kan du bare ud over mine fødder. Hvor er du hen? Hej. Hej. Nu. Du er lidt dræt i dag. Nå.